En kraften med hånd, er en forfærdig arbejdsfri. Du tykker at den lyse, og hyre for det fri. Jeg skal dem alle, hvorfor ikke vil. Den er for folken. Den er for folken, så hyrer du hund. Er den til friden, så bor i Jesus. På mange måder håber jeg snart, at vi her i landet kan holde et nyt jubilæum. Et jubilæum, hvor der er reel ligeløn for alle. Fordi det er på tide, og fordi den nuværende tilstand er grundlæggende uretfærdigt. Og mens vi er ved det her med det retfærdige, så lad os lige kigge et øjeblik på tre hankønsvæsener og deres holdning til fællesskabet. Vi skal have nulvækst, siger Lars Løkke. Det er på tide, at der er et opgør med systemdanmarket, siger Søren Pape. Den offentlige sektor skal skæres til benet. Ja, måske skal benet næsten sættes helt af, siger den liberale Arne Samuelsen. Kort sagt, pengene har det bedst i borgernes egen lommer. Fællesskabet er noget, fanden har skabt. Og den offentlige sektor er en stor uproduktiv klods om benet på den private produktion. Min påstand er den stik modsatte. Den offentlige sektor er sin vægt værd i guld. Den er kort sagt ikke en udgift i samfundsøkonomien. Den tjener sig selv ind. For rigtig mange af os er dette jo ikke noget eller nogen raketvidenskab. Vi ved godt, at hjulene i samfundet ikke kan køre rundt uden indsats fra de offentlige ansatte. Men nu er det bevist igen. En ny stor rapport fra LO og Arbejderbevægelsens Erhvervsråd viser, at den offentlige sektor langt fra er det bundløse kar, de herrer fremmaner. Det offentlige er snarere vores fælles investeringsforretning, forsikringsselskab. Skattekronerne er givet rigtig godt ud, viser rapporten. Faktisk viser den både os og det liberale trekløver, at store dele af den offentlige sektor finansierer sig selv bedre end for eksempel de afledte effekter af og ved at fjerne topskatten. Rapporten hedder Projekt Danmark 2030. Den opstiller en række regneeksempler på graden af selvfinansiering for en række forskellige offentlige indsatser. Og det er til at forstå. For eksempel har man set på den offentlige udgifter til uddannelse. De hæver erhvervsdeltagelsen og produktiviteten. De øger lighed i samfundet, hæver erhvervsdeltagelsen og løfter ikke mindst de unge, så de kan indgå i et aktivt arbejdsstyrke. Et effektivt sundhed og forebyggelse reducerer sygefravær og gør det muligt for flere at passe deres job. At stærke offentlige forskninger øger viden blandt virksomheder og medarbejdere. For nogen af os er dette her logik. Noget vi har vidst længe. Men derfor er det alligevel nyttigt at få det dokumenteret og fremlagt. Og for at det skal blive hørt de væsentlige steder, er det vigtigt, at det ikke kun er ord og holdninger, men tal og fakta, præcis som i LO og Arbejderbevægelsens Erhvervsråds nye rapport. Jeg håber, at rapporten vil give behørigt genlyd på de kontorer i Finansministeriet og andre steder, hvor det vil være en positiv effekt, at beslutningstagerne frem for at tale om det offentlige arbejdsmarked,
som en investering, frem for en udgift. Og jeg håber, at LO-familien vil bruge rapporten og dens resultater i diskussionerne på arbejdspladserne og hinanden imellem. Og så synes jeg, at vi skal bruge det offentlige fællesskab meget mere offensivt for at få så mange flere med. Vi skal blive bedre til at bruge det redskab, men heldigvis at begynde at tage i brug i en række foregangskommuner. Nemlig de sociale klausuler. De sociale klausuler er et fremragende redskab til at bekæmpe social dumping, fastholde ordentlige løn- og ansættelsesforhold, til at sikre lærepladser til de unge, til at inkludere udsatte borgere i arbejdslivet. Ja, faktisk alt det, vi har brug for. Og jeg vil gerne kvittere til et par kommuner, som København, Aarhus og Norddjurs, som faktisk er gået i spidsen på det her, med krav i deres kontakter med virksomhederne. Derfor vil jeg også opfordre dem, der sidder i kommunalbestyrelser, regionsrådet eller i andre bestyrelser i det offentlige, rejs krav om sociale klausuler, der hvor I kan. Og så et par ord om Lolland, om Nakskov, om at blive hængt ud. Jeg syntes, at det er forbløffende, fantasiløst, at TV2 tager en kommune, hvor borgere og politikere kæmper hårdt for, at tingene skal blive bedre. En kommune, der på trods af hårde odds, faktisk kom ud i socialpædagogernes sociale indeks, som det flotte 4 af 98 kommuner. Netop for sin sociale indsats. At man tager lige til Nakskov for at finde sine sociale udsatte. Ja, egentlig har jeg sgu ikke så meget respekt for det. Fordi jeg ville uden nogen problemer finde masser af tilsvarende skæbner. København. Bøge. Roskilde. For den sags skyld, så kan vi jo tage over vandet, og så kan vi sige Aarhus, Aalborg, og vi kunne jo så lige tage den lille ø mere med, der hedder Åkirkeby. Pinligt. Men det passede ikke med TV2's indsnævrede verdensbillede. Kære TV2, det er jer, der er på røven. På røven i fordomme. Og så, ja, så skal vi jo snart, hvad også Mette var inde over, vi skal snart hen og stemme. Jeg ved meget, meget vel, hvor jeg vil sætte mit kryds. Og til dem, der piber, at rødt blot kan være lige godt, det er noget sludder. Nej, som også Mette var lidt ind over, vi har ikke fået alt det, vi ville have. Og ja, regeringen har slået nogle skæverter. Men til gengæld har de ryddet op efter 10 års blå elendighed. 10 år med en regering, der både satte til på gynger og karuseller. 10 år med Løkke, Fogh og konsorter. Det er let at huske, hvad netop de gjorde for de arbejdsløse, de syge, de gamle, de unge. Nemlig ingenting. Til gengæld lettede de skatterne for de velhavende og gennemtvang massive forringelser af dagpengene. Så slutteligt. Min opfordring i dag er, giv dem kamp til stregen. Lad os kæmpe for et samfund, hvor fællesskabet er forudsætningen for vores frihed og lighed. Lad os få et rødt forår, en rød sommer og et rødt valg. Godt valg. Og specielt rigtig fortsat god 1. maj